Dette er Jørgen. I marts 2009, få timer efter disse optagelser, afgår Jørgen på mystisk vis ved døden. Jørgen er en af de eneste spøgelsesjægere i landet, og var kendt af mange for videoerne på sin hjemmeside ghosthunter.dk. Her ses han forberede sin sidste og endelige spøgelsesjagt. Jørgens hjemmeside og hans evige jagt efter det okkulte førte ham ud på en rejse, hvor intet levende menneske har været før. Dette er det redigerede materiale af Jørgens sidste og skæbnesvangre optagelser. Naboernes indtryk af Jørgen var, at han levede en isoleret tilværelse, og at han sjældent sås med andre. På ghosthunter.dk kan man se Jørgens utallige forsøg på at opnå kontakt med det hinsides. På hans hjemmeside anfører Jørgen den 23. marts 2009. Jeg har aldrig været tættere på. Denne gang vil jeg som det første menneske træde ind i det Swedenborgske rum. Her ser vi Jørgen rekognoscere stedet, hvor hans spor i denne verden ender. Blindt. Jørgens optegnelser peger på, at denne jagt ind i det metafysiske skulle være kronen på hans livsværk. Målet for jagten var genfærdet af en greve fra 1700-tallet. Disse billeder, optaget med et sort-hvidt overvågningskamera, viser de fatale sidste minutter. Jørgen skjuler sig. Jørgen gribes tydeligvis af panik. Han fægter vildt med armene. Indtil dette øjeblik adskiller denne optagelse sig ikke fra andre af Jørgens videoer. Men pludselig falder han om i kramper. Vi beder nu seerne være særligt opmærksomme. Inden for spøgelsesjægermiljøet hersker der stadig uenighed om ægtheden af disse optagelser. Er der blot tale om et udspekuleret mediestunt, eller er dette virkelig et bevis på, at Jørgens tro på det okkulte var berettiget? Døm selv.